som leder i Spanien. Jeg er Franco! Folk, der ytrede sig imod regimet, blev smidt i fængsel og tortureret. Jeg er imod regimet. I fængsel! I 1960'erne begyndte oppositionen at vokse. ETA blev skabt i 1959 af unge baskere. De første aktioner fra den baskiske frihedsbevægelse ETA fandt sted. Det interessante ved oppositionen i 1960'erne var også, at de eksterne og interne oppositionsgrupper havde indledt forsøg på at finde sammen i kamp mod Franco. Regimet måtte give sig og ændre demonstrationerne i Spanien, ikke mindst i Baskerlandet. Jeg giver mig! Spaniens politiske udvikling fulgte ikke top. Regimet var stadig bundkonservativt og ikke til sinds at indlede en reel demokratiseringsproces. Samtidig voksede den demokratiske opposition til Franco.